Halvstrøm, hvorfor kan du ikke skaffe med i det der årgang 0? Er jeg for gammel, eller hvad? Så simpelthen, jeg bare står og svinger et foster rundt her. Og bare virkelig, wow! Pal, ring! Men hvor lang tid har du så været revisor? Vil du bilde mig ind, at du ikke er revisor? Og det er du ikke. Hvor lang tid har du så været historielærer i folkeskolen? Hvad er du så? Hvis du ikke siger, at jeg er popsanger i Infernal. Hvad er du? Hvad hedder du? Jan! Hvad laver du? Hvad monterer du, sexy boy? Måler! Og så har du dine målevenner med her. Okay, så må jeg gætte. I er sådan nogle håbefulde montører. I håber på at breake målebranchen en dag, men I ved ikke helt. Men derfor er I sammen med the best. I sammen med Jan. Hvordan kom du på, da du var 16-17 år, at du ville kraftedeme installere vandmålere? Hvad tænkte du? Jeg går efter drømmen! Vandmåler! Hallo? Og hvad hedder du? Michael, hvad laver du? Du skulle lave. I Albertslund med den der tatovering her. Du ligner kraftedeme nærmere pedellen, end du ligner skolelærer. Jesus Christ. Har du flere tattoos? Hvor langt går den op? Må jeg se? Nå, det er fordi, der kommer Mickey Mouse senere, eller hvad? Okay. Hvad hedder du, min ven? Julie, og hvad laver du? Du er jo farmaceut. Ja, okay. På et apotek? Nej. Hvor så i et målemonteringsfirma? Nej, hvorhenne? Når du er stadig studerende, hvorfor fanden siger du så, du er farmaceut? Det er sgu det mest åndssvagt, jeg nogensinde har hørt, er du? En ting er, at du lyver om, hvorfor afslører du så lige bagefter? Det svarer til Jan, du siger, jamen, jeg er skovfod. Nej, jeg er målmølle med instruktør. Hvorfor gør du sådan noget, Julie? Fordi hvad? Fordi du vil være mere, end du er, ikke? Fordi du er en lille fucking sørgelig person, der bare sidder der og siger... Nej, se mig, jeg går i 4. klasse, men når jeg bliver stor, vil jeg være farmaceut. Og hvad har vi så over for Julie her? Janne... Må jeg gætte på, hvad du laver? Vi klipper det ud, ikke? Hvis det er det... Er du stripper? Vi klipper det ud, det var... Gik over grænsen der. Hvad laver du? Du er skolelærer. Har du strippet? Nå, men du er jo lækker stripper. Ja, en lækker skolelærer, der har strippet. Eller... Nå. Wow, cool. Hvad underviser du i? Hvad er din linjefag? Alt inden for humanisme. I skal være søde ved hinanden. Tak for i dag. Og I er sådan nogle akademikere. Ser I ned på Jan, fordi han er sådan en... Hvorfor det der? I er sgu da altid sådan nogle akademiske snopper. Er det ikke det? Julie, du er bare ude på at lyve. Og så herovre, der har vi også ung kød herovre. Det er kraft. Hvad går du i? I handelsskolen, okay. Okay, der har vi sådan en hele handelsskole hernede. Er det rigtigt? Og hvilken handelsskole er det? Og var der nogen fra jeres handelsskole, som sad lidt rundt væk fra jer? Nej, og I ville hellere sidde med dem, eller hvad? Og det kunne I ikke komme til? Det kan I nu.
Hvad hedder du? Hvor meget? Camilla, okay. Og hvad laver du, når du ikke går på handsko? Du danser, er det rigtigt? Bare ikke sådan noget let dans, vel? Når nu jeg har det, så skal jeg skal ned til Jan et øjeblik. Ej, nogensinde fortalt dig, hvad rekorden er for, hvor langt jeg kan smide sådan en her. Nej, men hvad fanden... Hvor vil du helst sidde henne, Katarina? Hvorhen? Ja, men det er også for helvede... Er du stærk? Okay, øjeblik. Du skal lige fjerne dine ben fra scenen. Og du lever simpelthen af dans? Jamen sådan et specifikt sted, vi kan opleve dig. På Vejle Stadion! Nå, så står du der. Må jeg få den hotdog, så? Hvorfor fanden kan du ikke give mig en chance på vejret? Hva? Hvorfor er det altid Peter Tando, der skal sige, se, her står jeg med en lille pige, og så bliver der regn i Øster Søby omkring eftermiddag. Derovre. Og hvad er du? Det er Mads. Han er Mads. Han går på gymnasiet. Hvad skal han være, når han bliver stor? Mund! Yeah! Yeah! Funny boy! Nej, funny, det klipper vi så meget ud, det hele sikkert. Hvad hedder du dig overfor, Mads? Det er bare Kasper. Og hvad laver Kasper? Og hvad skal du være, når du bliver stor? Se, det var ikke lige så sjovt. Den skal du arbejde lidt på. Mads, han går hjem herfra og siger, Så du mig? jeg kommer på TV Zulu, hvor jeg lige laver callback til montørpikkud der, ikke? Og så... Ja, og så kommer du og tænker, jeg er lige så smart som ham der Mads. Men du sukkede. Er det Katrine? Camilla, synes du ikke, at Kasper virker som en rigtig sød dreng? Kunne du falde for Kasper? Se, det er jo den form for betaling, vi får. Stor hånd til pølsebilen, Motorian,